Jeg spiser Oreos til morgenmad, mens jeg venter på færgen. For jeg skal videre til en anden ø nu. Og det går så endte jeg faktisk ikke med at være alene overhovedet. Jeg endte med at hænge ud med en schweizisk fyr hele dagen på stranden. Men jeg mener, det er også chilleren. Jeg kunne stadig sådan læse min bog og gøre mine ting, hvor det var. Der har jeg bare ingen at spise mad på. Så. Okay, så pt. Sidder vi i sådan et venteværelse. Fordi at jeg skulle med 2 fly til en anden ø. Og det første var forsinket, så derfor missede vi, at vi nogle flere, der har misset nummer 2. Og det er ret sjovt. De andre, deres reaktion er sådan at være sådan, hvordan kan vi klage, bla bla. Min reaktion var bare begyndt at grave. Og det er ikke engang så meget over det der med flyet, sådan, det er fint nok, og jeg ved også godt, det ikke er nogen af deres skyld, men det er mere bare fordi jeg har en tur, som jeg virkelig gerne vil på i morgen, klokken 7:30 om morgenen, og nu lander jeg med flyet klokken 6 om morgenen, og skal sådan være, det nu derude om aftenen, ikke? Skal være her i hele natten, I guess, og jeg er bare lidt sådan, indtil klokken 4 i morgen, eller et eller andet, når mit fly letter. Og jeg var lidt sådan, jeg har kun den der ene dag, så jeg kan kun tage på den tur den dag, og har allerede bestilt den og betalt den. Men jeg er også bare lidt sådan, det er også bare noget at være på den helt smadret, fordi man bare har ligget i en lufthavn hele natten. Så ja, jeg kan bare, jeg tror bare, jeg er blevet lidt stresset over det, eller jeg er stresset. Jeg skal virkelig prøve at begynde at grave igen. Ja, og jeg har ikke rigtig spist noget i dag nærmest, fordi det har bare været sådan en lang rejse i dag. Og jeg ved ikke, hvornår jeg får noget at spise. Vi er blevet tjekket ind på sådan et virkelig, synes jeg, fancy hotel. Ej, det er et fancy hotel. Det her er mit værelse. Okay, jeg er virkelig dårlig til at vise det. Men det er sådan der stod en, der skulle med elevatoren og trykkede på knappen for mig. Så jeg ikke skulle have den ulejlighed af at gøre det selv. Og der var også en restaurant, hvor vi havde fået lov til at spise. Det er ligesom flyselskabet, der arrangerede det her, hvilket er super nice. Og der var det sådan, at der kom en tjener og trak stolen ud for dig og hældte vand op i sådan et, ikke vinglas, men agtigt pænt vandglas. Og sådan hver gang du var ved at løbe tør, så sådan kom han igen og var sådan der, you need more, eller sådan, du ved. Ja, jeg var sådan, wow, det her er noget andet. Og så sidder jeg og har levet i dorm i sådan der fucking, jeg ved ikke hvor mange dage nu, og jeg var sådan, jeg er slet ikke fancy nok til det her, venner. Men ja, det er meget sjovt at prøve, selvom vitterligt jeg har, der er sådan der 3 timer til at skal op. Fordi at jeg bliver hentet klokken 2, vi bliver hentet klokken 2 om natten. Så vi skal også lige nå at tjekke ud og sådan noget. Og klokken er sådan noget 10:30 nu. Ja. Men det er da meget nice ikke at skulle stå i lufthavnen, I guess. På en eller anden måde har jeg fået morgenmad, og så nu bare venter på, at jeg bliver samlet op af den der, jeg skal på den der tur med. Det tror jeg sagde. Jeg skal på sådan en underground river tur. Ja, det sagde jeg. Det var derfor, jeg var lidt stresset. Og jeg har det faktisk udmærket lidt nu i forhold til, at jeg sådan har lidt sovet 2 eller 3 eller 4 eller nogle timer, men jeg mener, det er det her nybagte forældre jo gør hver nat, altså bare ikke sover nærmest. Så selvfølgelig vil det være fint. Ja, men det er lidt tøs, at alle er blevet hentet af et andet firma, så jeg er lidt nervøs, men ja, vi får se. Jeg har ikke mere stress at have i min krop nu, så nu chiller jeg bare. Okay, så jeg var på den der tur, som var, de kalder det en undergrundsflod, men det er mere sådan, oplevelsen er mere en grotte, vil jeg sige. Og det var virkelig svært, det er virkelig svært at fange på kamera, men det var sådan en virkelig nice oplevelse. Sådan noget, man aldrig har prøvet før. Eller sådan på en måde, men bare sådan, man har jo måske prøvet grotter før, men det her var bare sådan, jeg ved ikke, det var virkelig vildt.
ja, bare sådan følelsen af at komme på sådan en lille smalt sted, så ind til sådan, hvor der bare seriøst er 60 meter op, og det er bare sådan en kæmpe, altså, rum, som der er blevet formet af millioner af års regnvand efter, ja, whatever. Det er lidt ligesom, eller jeg ved ikke om det er whatever, det er fordi, der er meget det her, der var sådan en gammel koralrev. Det var også det samme med noget andet, jeg så. Og så, når koralrevet ligesom er dødt, og havniveauet er sænket, I guess, så det kommer over havoverfladen. Så det er sådan, koraller er lavet af calcium. Det bliver ligesom påvirket af hvad hedder det nu, syre, som der er i regnvand. Så derfor, når det regner, så laver det sådan alle mulige specielle ting. Ja. Der er virkelig meget trafik her. Jeg er på vej ind til sådan lidt mere byen nu. Jeg ved ikke helt, jeg bor også sådan, hvor det er. Altså, der er huse over det hele, men der er ligesom ikke butikker eller caféer. Og jeg vil gerne lidt have en kaffe, og jeg skal lidt have noget solcreme. Fordi jeg har kun faktor 30, og det er sådan lidt for lidt nogle gange. Hvis man er lige midt i den bane sol. Som jeg lidt er nu, men det er også klokken 4, så den er allerede solens UV er allerede stillet lidt af. Ja. Og der var en ting, når jeg er med til mine solbriller. Mine CK Calvin Klein solbriller. Men altså, det er fint nok. Jeg er faktisk ikke så ked af det over det mere. Jeg føler ikke, jeg bliver så ked af det over sådan noget mere. Efter jeg har mistet så mange ting igennem mit liv nu. Materielle ting, så er jeg lidt sådan. Men ja, jeg har også lidt brug for nogle solbriller. Maki House. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det ser rigtig cute ud. Men jeg ved ikke, om det er sådan et rigtigt kaffested. Men det kunne være et sted, jeg kunne spise måske. Aftensmad senere. Looks cute. Okay, så jeg ligger på stranden nu. Og jeg er vitterligt den eneste, der er her. Det er også sådan der virkelig low tide, hvad hedder det? Lavvande, tror jeg det hedder på dansk. Men ja, jeg føler sådan, jeg er vitterligt helt alene. Det er bare mig og en masse sandkrabber. Lidt langt væk er der nogle lokale, der laver noget arbejde, det tror jeg det er. Jeg ved det ikke. Ja, det er ret sygt. Jeg føler sådan stranden, der hvor jeg kommer fra i Danmark. Jeg kan bare se det, som om jeg ikke skal vide det. Jeg føler sådan Amager Strand om sommeren er sådan så crowded, så det er vildt at være et sted, hvor det sådan vitterligt ikke er nogen andre mennesker nærmest. Wow. Udover sand, der var lige fucking mange sandkrabber, der løb rundt. Altså, der er så mange, at de ville seriøst kunne nedlægge mig på stedet, hvis de ville. Og ja, mine solbriller, de er måske ikke så seje. Please, ikke mod mig. Okay, jeg havde brug for solbriller. Jeg føler, at mine øjne, de er alt for lyssensitive til ikke at kunne have solbriller på. Og det var det her, der var. Det her var det bedste, der var. Okay? Hej vloggen. Jeg føler, det er lang tid siden, jeg snakkede til jer. Jeg har haft min første dag i El Nido. Det er super flot, og mit hostel har sådan den flotteste udsigt. Den er sådan, det er vitterligt på stranden. Ja, så jeg har haft min første dag her i dag, og jeg har bare været på stranden. Booket en tur i morgen, så hvor det skulle være ret nice at snorkle. Og jeg har bare hængt ud med den her fyr, som jeg mødte i den sidste by, jeg var i. Og så skulle vi tilfældigvis med bussen den samme dag herhen. Og han havde ikke et sted og et hostel, så han tog bare hen til mit hostel og spurgte, om der var plads. Ja, og så har vi bare hængt ud hele dagen. Men sådan der, hej. Og sådan der, det er virkelig chilleren, men jeg føler også altid, når man er alene, jeg hader det, men det er sådan, når man er alene, mand og kvinde i mange timer, så føler jeg lidt bare, at det kommer op automatisk i begges hoved, sådan, at man tænker over, at man er interesseret i den anden person på en anden måde end venskabelig. Og det hader jeg virkelig meget. Men
Men det er lidt bare sådan, det er. Der er en hund, der skider lige på dig. Nå, ja, og det er bare 0%. Sådan, han er virkelig sød, men det er bare, jeg er overhovedet ikke interesseret i ham. Så jeg har været lidt sådan. Også prøvet virkelig at afvise mig, selvom vi vitterligt også skal på den der tur sammen i morgen og sådan noget. Og sådan, altså sådan, jeg ved det ikke. Det er bare sådan underligt, når man sådan møder folk. Jeg ved ikke, hvorfor det sådan hopper op i et hoved automatisk. Men det gør det bare virkelig, synes jeg. Og det synes jeg er virkelig stramt. Ja, men så... Han er virkelig chilleren, og han var sådan, du skal virkelig bare sige til, hvis du gerne vil være alene på et tidspunkt. Hallo! Hvis du gerne vil være alene på et tidspunkt, fordi at, altså, når man rejser alene, så er det, vil man måske ikke hele tiden være sammen med folk. Måske er det derfor, man er taget ud alene. Fordi at man ikke gider mennesker. Ej, men low-key også lidt. Men altså ja, det er i hvert fald meget nice, når den anden person ligesom godt ved, at det kan være, at man sådan har lyst til at være lidt alene på et tidspunkt. Så det er jeg nu. Men klokken er også ret mange. Klokken er sådan lidt i 6 om aftenen. Og jeg skal bare finde data til mit SIM-kort. Fordi jeg købte kun en uge. Og så nu skal jeg købe en uge mere, tror jeg. Det skal jeg. Men ja, det er så cute her. Okay, efter en helt båddag, så er jeg så solbrændt. Og efter at ligge og snorkle, hvor man har skuldrene over vand for det meste. Oh my god, det er så varmt. Og gør så ondt. Og numsen. Min numse er også helt brændt af. Og sådan, også bare sådan, når man er på vandet, jo, så er det sådan, jeg føler bare, at vandet reflekterer over og gør, at man bliver meget mere brændt. Men jeg er ikke rigtig solbrændt her. Det er bare sådan her. Okay, jeg kan ikke vise det. Men det er i hvert fald på ryggen. Men det var så nice en tur, føler jeg. Ja. Altså jeg følte, det var den bedste bådtur. Også fordi sådan snorkelingen var, synes jeg, fucking nice. Altså sådan nogle af de andre, jeg snakkede med på båden, synes ikke, den var sådan super nice. Men de var også sådan der, vi har snorklet en masse gange en masse steder. Og det er faktisk noget, jeg føler er ret nice, når jeg sådan en, der ikke rigtig har været på sådan en længere rejse her før, og ikke rigtig ud over USA. Og Istanbul har jeg ikke været ude af Europa, og Istanbul er endda stadig op i Europa. Hej! No, it's okay. No, it's fine. Jeg står bare lige i mit hostel, så kom der en ind. Det var heldigt, at den ikke skulle ned. Ja, men så føler alle de her andre mennesker, der er sådan meget berejste, de føler tit sådan, ikke at det er lige så vildt, som jeg synes. For eksempel også, da jeg var inde i den der grotte, så synes jeg også, det var fucking nice. Snakkede med nogen, de var sådan, jeg har været i mange grotter, det ligner bare en grotte-agtigt. I dag snorklede, jeg synes, det var sygt nice. Der var en masse fisk rundt om en hele tiden, i alle mulige farver og sådan. Jeg ved det ikke, jeg sang bare hele tiden den der Under the Sea sang til mig selv. Jeg har desværre ikke nogen videoklip af jer, fordi jeg tør ikke at filme med min telefon under vandet. Lad mig gemme en powerbank. No, it's fine. Bottom line er i hvert fald, at jeg synes, det er ret nice, at jeg bliver sådan hyped over de her ting. Over at se en masse flotte fisk og køre rundt på vandet omkring sådan nogle alt muligt. Køre rundt på vandet, sejle rundt på vandet. Ja, og nu skal jeg ud og prøve at se lidt El Nido by Night sammen med ham der. Duken, jeg har også været på bådtur med i dag, og bla bla bla, ja. Og han skal faktisk staff i morgen tidlig. Så jeg føler lidt sådan, jeg skal skifte hostel i morgen tidlig. Og så føler jeg lidt, at jeg igen skal ikke starte forfra. Men sådan her, det er meget sådan her, det er, føler jeg, når man er ude at rejse. At det er sådan, så møder man nogen, og så hænger man ud i sådan 1-2 dage. Nogle gange 1 dag, nogle gange 5 dage måske. Og så skal man ligesom være sin vej. Og så skal jeg jo personligt, fordi jeg er alene, så får jeg igen følelsen af sådan, okay, nu skal vi se, lad os se, om jeg laver nogle venner, eller du ved sådan, kommer til at hænge ud med nogle mennesker, eller kommer jeg til at være alene fra nu af, og til at er i Europa igen. Men det er også altid meget spændende sted at være, fordi at det er sådan lidt sådan, jeg ved ikke, om jeg kommer til at snakke med nogle nye mennesker, eller være alene resten af turen. Og ærligt talt, begge ting er fint for mig. Sådan, man kan jo ikke forvente, at man konstant kommer til at hænge ud med nogen, når man rejser alene. Selvom indtil videre har det været ret meget sådan, at jeg
konstant har hængt ud med nogen, føler. Hej, jeg skal skifte hostel, så derfor så skal jeg pakke min taske. Men det er det sidste, jeg har lyst til. Jeg har godt nok ondt i hovedet. Og jeg ved ikke, om det er fordi... Altså, jeg drikker ikke engang så meget. Og jeg var heller ikke ude til så sent. Men jeg føler bare lidt, at jeg i forvejen var dehydreret. Så jeg føler lidt, at det var en dårlig plan at drikke oveni, at man allerede var lidt dehydreret. Ej, det er hul i den her. Ja, så jeg tror vitterligt ikke næsten, jeg kommer til at lave noget i dag. Lige nu har jeg i hvert fald virkelig ikke lyst til andet end bare at komme over på mit andet hostel og spise mad. Og jeg ved, de har en pool. Oh my god, det er så luksus chill. Pool. Yes, men jeg var så solbrændt også, at det er sådan, jeg kan ikke være i solen, så no. Så jeg går pt. På vej til at skulle spise møde en, som jeg har mødt på et andet hostel, og så skal vi spise mad med nogle af hendes venner fra en eller anden båd. Jeg ved det ikke. Jeg overgår bare ikke rigtig at skulle lave nye venner på mit hostel, men jeg gad heller ikke at spise alene. Så det var meget nice, at hun der også på den her bil, så kan vi kunne bare skrive til hende. Så jeg sidder lige nu på stranden, og ja, oh my god, er det måske de der? Nå, der er sådan nogle sandfluer, som man skal være lidt forsigtig med ikke at blive bidt af, fordi de kan vist lidt nemt have nogle parasitter med sig og sådan noget. Jeg tror lige at tage noget bugspray på om lidt. Det er måske imens. Nå, i hvert fald, ja. Jeg havde sådan en, de kaldte det en hike i morges, men det var mere bare sådan en tur op til et sted, hvor der var sådan et udkigspunkt, ikke? Men det var stadig virkelig nice, fordi man gik sådan blandt sådan nogle der klipper. Altså man gik ikke på klipperne, men man så det ligesom lavede sådan lidt stillagsagtigt rundt om, så man kunne gå på. Ja, og det var stadig sådan der, altså du ved, hvis du lige ikke rammer trinene, så falder du bare ned på skarpe sten langt. Ja, det var sådan i morges, fordi jeg svedte stadig fucking meget, mens jeg gjorde det, men jeg ville ligesom prøve at gøre det bedst muligt for mig selv. Og så havde jeg egentlig tænkt, jeg så sådan en offentlig bus den anden dag, da jeg kørte med en tuk-tuk. Jeg ville egentlig gerne med sådan en offentlig bus, for bare sådan at stå af et sted i sådan mere sådan countryside, ikke så meget by, som at det er i nu. Men jeg kunne synes ikke finde det, og da jeg så tror jeg fandt ud af, hvad det var, så fik jeg at vide, at det kører kun om morgenen. Så nu tror jeg bare, at jeg chiller. Det er også sådan, det er eftermiddag-agtigt nu. Så jeg chiller var på stranden, tror jeg, resten af dagen. Jeg sidder pt. I en bus, kun med lokale. Derfor er det meget, jeg ikke havde filmet, fordi der er en lige ved siden af mig. Og jeg har taget et videoklip af den, men nu er den sådan meget mere fyldt. Jeg ved ikke helt, hvor den kører hen, men jeg vil godt bare lidt ud, vælge lidt mere ud på landet. Okay, så er jeg på noget, der hedder Dully Beach, som er sådan det eneste sted, man kan surfe her i El Nido, tror jeg, eller sådan omegn af El Nido. Og I så jo, at jeg tog den der lokale bus herhen, som man hedder en jeepney. Det var virkelig en speciel oplevelse. Altså sådan på et tidspunkt, da den startede, begyndte det sådan at ryge fra motoren, og sådan der dryppede sådan olie ud fra forskellige steder og sådan noget. Det var virkelig sådan der, ja, det var virkelig primitivt. Det var virkelig sådan, jeg forstår ikke, hvordan den her kan køre. Men altså, det kunne den. Ja, det var virkelig sjovt at prøve at køre sådan noget, der ikke, altså sådan, fordi man kan virkelig bare se, hvor besværligt de lokale har det. Altså sådan, de prøver virkelig at gøre det nemt for alle turister. Med sådan, ja, vans, som der er sådan, ja, det er sådan lastbil, ikke lastbiler, hvad hedder det? Store biler, som der sådan kører folk rundt og sådan noget. Hvor der sådan er aircondition og alt, det helt bare fungerer.
Men sådan, det tager ingen af de lokale jo. De tager jo sådan noget som en jeepney og deres scooter og sådan noget. Ja. Ja, og jeg tænkte faktisk selv på at surfe her. Jeg sidder lige og venter på noget frokost, men det blæser bare meget. Jeg ved ikke, om I kan se det. Altså sådan, når jeg kigger på dem, der surfer, så er jeg sådan, fuck, jeg ved ikke, om jeg kan det der. Altså, det bliver bare skyllet væk af bølgerne, og jeg har jo kun surfet på én gang. Og det sagde jeg også til ham, der er instruktør, jeg egentlig snakkede med om, og skulle have en instruktør på. Men ja, jeg er alligevel bare sådan. Men lad os se. Nu skal jeg lige have noget frokost i hvert fald, og lige chille lidt, tænker jeg, og så kan jeg lige snakke med dem. Altså, jeg kan vel altid bare stoppe det, fordi det ser crazy ud, men det, jeg tror også, det vil være virkelig sjovt. Lidt farligt også. Lidt sjovt. Hej vloggen, jeg ligger på til min seng. Flash. Jeg har haft en virkelig god dag. Dog var der lige lidt en incident, hvor jeg sådan lidt endte på date med en lokal. Lidt imod min vilje, vil jeg sige, fordi efter det var min surfeinstruktør, han skulle sådan køre mig hjem, og det er sådan, der var sådan en time hjem-agtigt. Fordi man kunne ikke tage det der offentlige transport hjem. Og så begynder han bare sådan der at købe snacks og sådan noget, og så kører han på en strand, og vi ser solnedgangen, og han havde godt sagt, at han, oh, you're so beautiful, blah, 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 og sådan noget der, ikke? Og så sådan, og på et tidspunkt, når vi kører, sådan, han er bare meget sådan der, han var også lidt sådan der, at han kunne bare komme op og tage et bad på mit hostel, og han havde skiftetøj med, og sådan noget. Jeg var bare sådan, men det er altså virkelig ikke den vibe, jeg har. Og sådan, til sidst sagde han også sådan der, there's something I want to tell you. Og så holdt han en virkelig lang pause, og så var han sådan der, I really like you. Og så var jeg bare sådan, yes, friends, right? Jeg var sådan der, nej, intet. I feel nothing for you. Sorry, boo, but I don't. Men ja, klokken er sådan 7:30, og jeg er så træt faktisk. Fordi selvom dagen har været fucking god. Se den turtle, hvad hedder det? Der kom en sea turtle op. Og begyndte at grave i sandet sin rede, kalder man det vel, til æg, som hun snart skal lægge. Det var meget vildt, det kom bare, og de var sådan der, de lokale var sådan, what? Det er ret vildt, at den kommer nu, fordi at normalt kommer de først om aftenen. Ja, men ja, men selvom dagen har været rigtig god, har natten været lidt, jeg følte lidt, der var nogen, der bollede ud på mit hostel, i mit dorm. Men jeg skal have noget aftensmad. Og jeg skal også måske købe nogle crocs, fordi det har bare gået lidt vildt i et par dage nu. Gået sådan lidt og kigget på nogle forskellige butikker. Ja, jeg tror også grund til, at jeg sådan, jeg ved ikke, om det er det, der gør mig træt, men sådan, jeg havde ligesom 2 venner i byen. Og først så derfor den ene, og nu derfor den anden i går aftes. Men så havde jeg jo ligesom en plan for min dag i dag. Men jeg følte sådan, det er lidt nøjeren, bare at gå helt alene ud. Sådan, det har jeg nærmest ikke gjort. Altså du ved sådan, ja, sådan hvis jeg skulle tage altså ud og drikke-agtigt. Det ville jeg ikke turde gøre alene. Min ankel gør dog lidt ondt, men så jeg tror bare, det bliver en spise lækker mad. Og måske shoppe på aften. Det kan jeg ikke gøre. Måske shop aftenmarked for mit vedkommende. Men lad os se, men ved aldrig where the night takes you. Hej vloggen. Jeg går lige nu på mit hostel på vej ud. Klokken er ret mange. Den er sådan 3 om eftermiddagen. Og jeg har bare glemt at vlogge i dag faktisk. Sådan her ser mit hostel ud. Der er virkelig mange planter. Cute. Ja, jeg endte med at tage ud i går. Det var egentlig ikke, fordi jeg havde det så dårligt i dag, men vågnede jo lidt sent selvfølgelig. Og så spiste jeg mad med den her danske pige fra min værelse. Og så gik vi lidt hver vores vej, fordi hun skulle have lavet et lash lift, og jeg fik en massage, hvilket var så rart. Oh my god, det var seriøst så afslappende. Og så tog jeg lige tilbage for at
hoppe i poolen, fordi jeg var helt fedtet. Og så gik det op for mig nu, når jeg var i poolen, sådan at det nok er sidste gang, jeg har en bikini på i virkelig lang tid. Fordi at i morgen tager jeg til Singapore, og der kommer jeg ikke til at have en bikini på. Fordi det er en stor by. Hvis I ikke vidste det. Nå. Så ja, men nu skal jeg ud og finde mig et sted, tror jeg, ved stranden, hvor jeg vil skrive dagbog og læse. Og så måske skal jeg lave sådan noget zipline senere. Jeg ved ikke helt, om jeg orker det for at være det. Men ellers bare se nok solnedgangen, hende der den danske pige.